Morgengren, en kvaffen ind mod Rødovre. Din umiddelbare reaktion på, at det blev Rødovre? Jo, men det bliver selvfølgelig utrolig spændende og fedt allerede i kvarten med så spændende kvartfinaler over hele linjen. Det er jo kanon godt for ligaen. Tre rigtige lokalbragter. Udspillet over hele landet, så for både os og for os spillere og for publikum og alle, der følger med, så tror jeg, det bliver helt kanon. Meget spændende i hvert fald. Blev du lidt overrasket over, at det blev Rødovre? Nej, egentlig ikke. Jeg troede, det var sådan lidt 50-50, om Aalborg skulle vælge os, eller om de ville tage Frederikshavn. Jeg kunne også godt forestille mig, at de var lukket af den korte rejse, i stedet for at skulle sidde 5,5 timer i bus frem og tilbage. Og vi er selvfølgelig også glade for den korte rejse til Rødovre, i stedet for at skulle til Nordjylland. Rent ishockey-mæssigt tror jeg, det er lidt hip som hap, om vi havde mødt Aalborg eller Rødovre. Sådan rimelig lige hold med at spille på gode, stærke skøjte, stærke hold og rigtig gode målmænd. Så vi må se, hvordan selve kampen bliver, men vi er glade for den korte rejse. Du kommer slet ind på det næste spørgsmål. Hvad forventer du af de her kampe, der kommer nu her? Hvad kan gå hen og blive afgørende for udfaldet? Jamen, jeg tror, det bliver et argument tvivl om, at altså, Rødovre har jo en af de mest skøjtestærke forårsopsætning i hele ligaen, så vi skal selvfølgelig prøve at dæmme op for dem og deres fart, og så skal vi spille på, vi har fire kæder, der kan spille nu, og så håber vi, at vores bredde kan give udslæt over de syv kampe, som jeg tror i hvert fald, det bliver mange kampe i den serie. Jamen, nu tog du igen mit næste spørgsmål, for det var jo det her lidt karakteristiske spørgsmål, hvor langt vi skal ud, om den går i syv, men det har du jo næsten svaret på. Jamen, altså, hvor langt den går, det er jo altid svært at sige, men det bliver i hvert fald tæt, tror jeg. Altså, om den så går i 5, 6 eller 7, det er jo svært at sige, men det bliver i hvert fald tætte kampe, det er helt sikkert. Og så håber jeg selvfølgelig, at det falder ud til vores fordel. Og kulissen, den skal i hvert fald nok være klar, både her og i Rødovre. Hvad betyder det egentlig for jeres spillere, når der er sådan, det hele er skruet op her? Hvor vigtigt er det? Jo, men altså, det er jo noget sjovt, sådan er det bare. Der er ikke nogen tvivl om, at det er sjovere at spille for fuldt hus, end at spille for 700. Så jeg tror, der bliver fuld fart på allerede i Rødovre på fredag, og også her på søndag her i Hørsholm. Så det er nogle rigtig gode lodtrækninger, kan man vel ikke kalde det. Men det var nogle gode valg, der blev taget her i tirsdag, synes jeg. Og der er ingen tvivl om, at der er lidt krig på lægterne, og man får lov til at hovere, og der synges og alt muligt andet. Hvordan er det, jeres spillere imellem? I har vel også lidt kontakt. Er der lidt gags imellem hinanden der? Altså selvfølgelig er der jo det. Altså, jo længere sådan en serie går, desto mere bliver der frem og tilbage. Men altså, det der med, at alle går rundt og siger, at vi skal hade hinanden og alt muligt, altså det ved jeg ikke, det tror jeg. Det er en anden verden, hvor man hader hinanden. Altså, vi spiller ishockey, vi gør alt for at vinde hockeykampen. Altså, jeg er ret sikker på, at de mennesker, dem der er på en side af deres trøje også, og er nogle fornuftige drenge, men altså, når pukken bliver smidt, så er det alle knep, der gælder, og så gør man alt for at vinde. Sådan er det bare, og jeg tror, at Rødovre kommer til at vil betale lige så høj pris, som vi vil. Så altså, det bliver hårdt, og det bliver en svær serie, det er der ikke nogen tvivl om. Det er i hvert fald noget, vi ser rigtig meget frem til, alle der omkring det, og også jer selvfølgelig. Tusind tak for tiden. Ja, det er godt.